Hej derude, og velkommen til en ny video, hvor i dag er teamet op med Nordic Anglers, a.k.a. Daniel og Stefan, hvor vi i dag simpelthen skal ud og få fanget en masse fisk. Vi skal have nogle hornfisk, måske en havørred, men måske mest hornfisk. Ja, der er nok, altså chancen for at fange hornfisk er nok større, end den er for at fange havørred. Det vælter rundt i hornfisk herude, så jeg tror bestemt, det bliver en dag fyldt med action. Så. Ja, og det bliver en dag både med flue. I kører jo begge to fly only. Ja, i dag i hvert fald. Ja, i dag i hvert fald. Og Anders han kører spind. Jeg har taget både fluekæppen og spind med, så jeg tænker egentlig, vi laver sådan lidt en kombi dag. Ja. Og så har jeg hørt lidt rygter om noget popper. Ja, vi har taget et par popperfluer med, fordi det er utrolig sjovt og underholdende. Hornfisk er underholdende i sig selv, men at fange dem på noget sådan i overfladen og sådan noget, det er altid et ekstra plus. Det kunne godt være, man skulle prøve det senere. Det bliver spændende at se, om det kan lykkes i hvert fald. Men det kribler lidt nu for at komme afsted, så skal vi ikke bare komme op på kysten og så få fundet nogle fisk? Det synes jeg. Det er godt. Det er jo lidt noget andet, end vi er vant til det her. Det må man sige. Og det er bare det, fiskeri kan det her med, det kan samle mennesker i alle situationer, alle aldre, og altså fra samme branche, ikke? Vi har set mega meget frem til den her dag, fordi det bliver bare super hyggeligt at få snakket også med Daniel og Stefan. De er super skarpe på fluen, og de kommer til at gå med noget flue til at starte med. Vi kører noget spind, og derfor vil vi hurtigt lige gå igennem, hvad det er, vi starter med. Altså, Søren siger Sørling i motorøl. Ja, og det er bare motorøl, den har bare min kærlighed. Og det er næsten lige meget, hvilken navn det er, så motorøl, det du sgu altid. Ja. Så er egentlig bare at sætte den op på en lille space bindestang. Og Anders, han kører jo også med noget af hans kærlighed. En sandeel, Matt White. Ja. Og altså, det er jo begge to arven, der kan fange nogle rigtig fine havre, men det er også arven, der kan fange hornfisk, som der er rigtig mange af lige nu, og vi kan se dem, altså det er i vandkanten. Der burde ikke gå lang tid, før vi får kontakt til de første, så det bliver super spændende at gå i krig herude langs kysten nu her. Ja, og jeg kan allerede se de andre derovre, de er faktisk gået i gang hen på revet herhen, så jeg tænker lidt, vi skal ned og joine dem. Det skal vi. Vi kan kaste lidt længere med det her, ja. Men så har jeg også taget fluestang med om i backpacken, hvis nu. Ja, vi har lidt at vælge imellem, så det er dejligt. Lad os komme derhen af. Lad os komme derhen af. Sådan der. Woo! Vi er lige begyndt. Det er første kast på sanddealen. Det var da vildt. Første kast, jeg kunne se, da sanddealen den landede derude, at det landede lige oven i en stime hornfisk, og jeg skulle ikke trække mange gange ind på hjulet, så smældede det altså. Og så er det første musikål. Første musikål i dag. Så er vi delt med i gang. Det er bare, altså det er vildt, man kan få sådan en oplevelse. Det siger bare, altså første kast fisk, tage familie med ud på det her fiskeri, fordi det er bare hylemorsomt, og det er rigtig god fornøjelse. Og du elsker bare hornfisk? Jeg elsker hornfisk. Det er fandme fint, det er lang tid siden, at fange sådan en hornbøv der. Det er lang tid siden, så det er en eller anden form for, nu bliver det sgu sommer, det bliver varmt igen, og det glæder vi os til. Den skal ud igen. Hornfisken, den skal ud igen. Så finder vi nogle senere, vi kan spise. Ja, det gør vi nemlig. Afsted med den. Bum. Så kører vi. Jeg har nærmest ikke nået at tænde kameraet før, at den første hornfisk her, den er allerede hugget. Det var da helt vildt. Og altså nu må vi se, om der er flere derude. Det kunne man jo godt forestille sig. Nu har vi lagt kastet med den her sandeel i Matt White. Og mens jeg lige spænder ind her, har sådan nogenlunde godt tempo på min avn derude. Lige snart det begynder at blive varmere, som det er nu her, så er det altså en god idé at få lidt mere fart på sin avn. Så jeg spænder ind i et nogenlunde rest tempo her, og det er altså bare hylemorsomt på. Jeg har en 8-fod salmonøje fisker med lige nu her, så det er god underholdning, når det klapper til. Fisk! Sådan! Oj! Ja, det er horn. Hold da kæft! Ej! Ej, på den her lille stang her, ikke? Og det er fantastisk underholdning. Men lad os lige få den her ind. Jeg tror faktisk, vi lige gemmer den her, fordi vi skal også have noget at spise senere. Så det kunne være super fedt at gemme den til en lækker middag. Det er jo helt sindssygt, så mange hornfisk der egentlig er. Og vi misser altså også rigtig mange af dem. En af grundene til, at vi mister en del hornfisk, det er simpelthen fordi, vi bruger almindelige trækroge, bare sat op ligesom et helt almindeligt havørredrik, som vi plejer her med 2 springringe og så en trækrog og en perle. Hvis man gerne vil fange nogle flere hornfisk, for eksempel har børnene med ud, så er der flere muligheder. Det
Den helt klassiske, det er selvfølgelig at købe en silketråd. Og det er simpelthen, for dem der ikke ved det, så er det simpelthen bare, at man skifter krogen hernede ud. Så kører simpelthen bare krogen af springringen, og så sætter du en silketråd i. Og silketråd, det er en masse små silketråde, som egentlig gør det, at de vikler sig ind i hornfiskens tænder. Fordi hornfiskens tænder, de er bagudrettet. Så det vil sige, når de her silketråde kommer ind i tænderne, så vikler den sig helt ind. Og det gør altså, at du kan fiske hornfisken uden en krog. Og det er jo mega fedt, når man har de små børn med ud, som ikke skal kæmpe med en krog, når de skal afkroge osv. En anden ting, du kan gøre, det er simpelthen at sætte en lille Chaus nylonline, en 0,40-0,45 mellem springringen og krogen. Så der simpelthen kommer sådan en lille mellemrum her, før at krogen den kommer. Så simpelthen en lille nylonline, og så din krog. Det gør simpelthen, at krogen, den her trækrog, den kan komme ned og få fat nede i siden af hornfiskens mund. Hvor at nu her, der kæmper vi meget med, at de hugger helt ud ved næbet, og næbet det er meget hårdt. Så men eneste grund til, at vi gør det her nu, det er, fordi vi står i foråret, og der er altså stadigvæk rigtig mange store havørreder inde. Og hvis man fisker med sådan en silketråd der, så ked at sige det, men så kan man altså ikke få havørderne. Så vi satser over på, at vi kan få en lille overraskelse i dag i form af en havørred. Men derfor er hornfisken jo også mere end velkommen. Er det det? Ja, det var der. Det var der. Jeg ved ikke, om den jeg tror, den drejede af på halvvejen måske. Men det er jo... grineren. Det er sjovt, fordi de to, jeg har fået, der har jeg haft en følger, og så har jeg trukket ind, og så har jeg bare ladet den hænge sådan i et par sekunder eller sådan noget. Og så er det som om, nu kunne jeg ikke lige se popperen, så er jeg strammet op. Så det virker godt, hvis man har en følger, så lige stop, og så bare lige lade den hænge, fordi så er det tid til at lige gå op og så tage den. Fordi det virker lidt svært åbenbart at kroge dem sådan lige, hvad skal man sige, i fuld fart. Ja, sådan! Tak, Daniel. Og er det smukt? På popper? Ja, nej! Ja, på popper. Det giver det altså en ekstra dimension, det her popper noget. Det gør det altså bare. Fordi man kan sådan se dem følge efter længe, og sådan, så ser man sådan næbet, der sådan kommer op bagved. Det er faktisk, det er virkelig, virkelig sjovt. Sådan en lille grøn popper her. I må have nogle, man må kunne købe nogle små spinavn, som også er popper til det her, tænker jeg. Kan man ikke det? Raphal har lavet nogle ret fine nogen, kan jeg huske. Ja, lige præcis. Så det er altså virkelig skægt, fordi det giver det altså lige lidt ekstra dimension, når man lige ser sådan et par horn der bag fluen. Det er sgu sjovt. Altså mit fluesetup til det her hornfisk, det er sådan set det samme, som jeg bruger på kysten normalt. Godt nok i dag har jeg taget min 5'er-stang, fordi det er lidt sjovere på noget lidt lettere grej. Så en klasse 5 eller en klasse 6 er super fint. Og så har jeg bundet nogle fluer, som er sådan lidt specielle til hornfisk, fordi jeg kan godt lide for eksempel at have rørfluer eller fluer på shank, hvor krogen den sådan hænger en lille smule bagefter. Sådan en lille trækrog herefter, sådan et lille ret simpelt, den her har jeg kaldt julehornet, den her flue. Fordi den her trækrog, den kroger altså rigtig godt, og det kan være lidt svært at kroge de her hornfisk. Og så ellers bare afsted derudad og fiske relativt hurtigt, så får man flere fisk, end hvis man fisker langsomt. Ellers så kunne en helt lille tangloppe som kobberbast, man står og tager langsomt den også være godt, fordi der tager de den sådan mere regulært. Den her der bider de så lidt i den, og så sidder krogen fast i næbet. Så en flydeline bruger jeg i dag, en klasse 5 stang, og ellers så, men altså, den kystudrustning, som du har til det her, er perfekt til at fiske horn. Og det er alle dine kystfluer også. Men hvis man går decideret efter dem, så sådan en lille rørflue med en lille trækrog, det er der altså ikke ret meget, der slår. Eller den her hornpopper, fordi den er skæg at fiske med. Hold da kæft. Fisk! Hvad? Ja! Yeah! Honey! Nej, den hopper af der. Det var da du kiggede. Fisk igen! Oh! Nej, hvor vildt! Ej, hvor sindssygt. Hornfisk? Hornfisk. Ej, den var lige faldet af den bagved, så... Var den til faldet af den, ikke? Ja. Jeg tror, den er kroget, den her. Eller også, den har sgu gået efter den. Der er bare ja. Der er bare mange derude. Ej, der er mange derude. Ja. Sådan, Søren. Sådan. Endelig. En hornfisk til mig. En hornfisk til dig. Hornfisk overalt. Ej, hvor er der mange, mand. Ej, hvor er det fint. Og det er bare... Prøv at se, hvordan de bare danser. Der må bare også være... Øj! Og man kan bare se dem derude. Så er der også
Så har vi double take. Woohoo! Oj, ja, det var... Nej, den hoppede af. Ja, det var faktisk en stor en. Så var der igen. Ej, hvor er det? Ej, det er jo sindssygt. Det er jo sindssygt, så mange der er, mand. Ej, jeg vil sige, min er større end din. Jamen, det er den sikkert. Så, fedt. Vi er egentlig kommet tilbage til vores udgangspunkt nu, og det betyder én ting, og det er, at vi skal have noget mad. Daniel, han har simpelthen lined op hernede med friskfanget hornfisk, cherrytomater, kartoffelsalat. Han har bare sørget for alt, der er øl, Pepsi Max med lime. Og så har han glemt noget at stege hornfisken i, så det kan godt være, at... lad os sige sådan, jeg er glad for, at jeg ikke skal rense den pande bagefter. Den bliver nok lidt sort. Prøv at se her! Hold kæft, mand. Så har du ikke noget med til at stege det i, Daniel. Og så lige her. Okay. Jeg har faktisk 2 bøtter kartoffelsalat. Så løber man i hvert fald ikke tør. Enchanté. Hvad siger vi til det? Er det godt? Det er faktisk overrasket over, hvor godt det smager. Kontra, at det er tørstik, der ikke er noget salt, og der er ikke noget peber. Men til gengæld er der en lille smule citron henover, så er det faktisk godt anbefalt. Det var meget værd. Og nu har jeg været så snedig at snige mig til en af halestykkerne, hvor der ikke er så mange ben i, så det går nok. De er flotte, de der grønne ben. Altså, Ja. det er jo sådan helt... Jeg er vild med grønne ben, altså det er jo... Jeg elsker grønne ben. Nu har vi fået noget mad i maven. Energidepoterne, de er fyldt op, og Ja. Noget god hornfisk på trang, ja. god hornfisk på Det var tanken. next level frokost i hvert fald, og der er bare et eller andet over at kunne få noget frisk fisk. Ej, det var fedt, at at det var lige fanget for en time siden, så Ja. det var fedt at prøve. Ja, så vi har altså et par timer tilbage nu her, så det tænker jeg, det skal bruges fornuftigt. Ja. Og hvad er mere fornuftigt end at tage ned og fisk? Ja, jeg ved ikke, hvad det ellers skulle være. Ned og fange hornfisk, igen. Lige præcis. Så vi tager altså bare lige et stræk hernede sammen med de 2 fluegutter, og så ser vi, om der ikke lige skulle være trukket en havørred ind. Det kunne være fedt at få en havørred her til allersidst. Ja, altså vandet det er kommet opad derude, det er stenligt, det bliver en lille smule mere mælket vandet. Så det kunne faktisk godt være, at det var lidt mere havørred værd, end det var hornfisk værd. Ja. Vi må ud og prøve det i hvert fald. Se, hvad de vil derude fiskene. Så krydser vi sikkert. bare mega meget fingre. Yes, lad os komme derud af. Yep. Ja. Der var den der. Ja, der. Her. Det er så godt på den stang. Det er Space Spin nu. Den er bare fed, den stang. Ja, det er den. Den er så fed. Altså, Det er så fint. den er så fed. Vi så på Bornholm med fanget hornfisk. Ej, det er... Hvor Daniel han er fisk. Ja. Ja. Dobbelt. Daniel! Woohoo! Og den er stor, han. Ej, den ser god ud. Så spænder den lige rundt og afsted af den. Så det er fedt, at de hugger på det hele. Altså det var så på en Line Fluke Sand Eel. En motorolje med red dots, men de tager over fluen. Det er alt, de napper til herude, så det er fedt. Så er der bid igen. Det er vi jo ved at være vant til. Det er godt. Der er mange hornfisk. Det er bare fedt. Hvad er fluetonen? Den tog den hvide igen. Den hvide? Ja, julehornet. til pop og flue. Julehornet? Nej, jeg har ikke. Jo, det burde jeg måske nok, men det har jeg ikke gjort lige nu. De er flotte, hva'? Mega Det er flot. nogle smukke fisk. de her horn. Altså det er Ja. hornfisk. Ja, lige præcis. Afsted med dig. Sådan. Det kører. Kan lige vise fluen? Julehornet. Når vi går her og fisker hornfisk, så kan vi godt lide at fiske med noget lettere grej. Vi kunne også sagtens have gået med en 9-fods eller en 10-fods spændestang med en kastvægt op til 30 gram. Men for at få så meget sjov ud af det som overhovedet muligt, så går vi også med nogle lette setup. Det her, det er for eksempel en salmonøjet i en 8-fod. Det er altså en virkelig følsom stang, som er super sjov at fange de her hornfisk på. Man mærker hvert et nap ude for enden af linen. Søren, han går også med en Space Spin, og så er der fisk på. Ja, altså det er jo bare det er jo hyldende morsomt, det kan lade sig gøre på det lette grej her. Og samtidig altså Space Spin i en lille udgave, den er også super fin til det her hornfiske spas her. Okay, nu skal jeg lige se og få den ind. Den står så godt derude. Og dem er der rigtig mange af i dag. Som I kan se, altså der er sindssygt mange hornfisker ude i dag, så det er hyldende morsomt. Og det er bare rigtig sjovt på det her lette spindegrej her. Lige se. Så de er herude, hornfiskene. Vanvittigt sjov fisk at fange på det lette grej. Så den får friheden der. Ja, det har været en fantastisk dag i dag indtil videre. Det er fedt at være ude med nogle gæve gutter og nogle... Nu har Daniel i hvert fald fisk på bag. Det er en fin hornfisk.
Det blev slutningen på en rigtig dejlig dag herude på kysten efter hornfisk. Ja, det har sgu været en action-packed dag. Det har Vi har det. fanget mange fisk på alt muligt forskelligt. Alt lige fra popper til almindelige avn og gennemløber osv. Så det har været... De har bare hamret til det, altså, og de har været over det hele. Vi har fisket omkring 500 meter kyst, og lige meget hvor vi gik ned ved kysten, så var der bare fisk. Det har været fedt. Så det er fedt at prøve en gang imellem også. Og en fornøjelse at have jer med ude, drenge. Jamen, Helt sikkert. Tusind tak, det har været mega skægt, og jeg håber ikke, det bliver sidste tur, Søren og Anders. Det gør det ikke, helt sikkert. Så tusind tak, fordi I så med, og vi håber, vi ser jer i nogle af de næste videoer. Knævræk!